valgte robotterne frem fra transportbåden på grund af, at besparelsen var 1 million. Og vi havde robotterne op at køre på 6 dage, hvor et transportbånd ville have været 14 uger. Robotterne løser den samme opgave som et transportbånd. De fragter en pakke fra A til B, og de har kørt uden fejl i den tid, vi har haft det.